Hej, mit navn er Sofie, og jeg er producer på Momlake Productions. Jeg vil lige ultrakort vise jer, hvad I skal gøre, hvis I kunne tænke jer at støtte vores 2016-projekt Ungt Hjerte. I kan finde vores støtteordning ved at gå ind på vores side på Facebook, Momlake Productions. Her ligger der et link til noget, der hedder Hivebeat, som er der, hvor I finder vores støtteordning. Når du når hertil, er der 2 slags medlemskaber, du kan vælge mellem. Du kan vælge støttemedlem eller guldmedlem. Begge medlemskaber giver dig en hel masse fordele, som for eksempel, at du får gratis billetter til filmen, du modtager nyhedsbreve, og du deltager i konkurrencer. Som guldmedlem kan du også få muligheden for at blive krediteret i vores PR-materiale. Hvis du vælger et helt almindeligt støttemedlemskab, trykker du her på tilmeld. Så udfylder du og trykker tilmeld. Her indtaster du så dit kortnummer, og så trykker du på betal, og så er du sådan set medlem. På Hivebeat bruger vi et helt sikkert betalingssystem, der hedder ePay. Men hvis du er mere til at betale med MobilePay, så er der mulighed for det. Det giver de samme fordele. Hvis du ønsker at være støttemedlem, klikker du på den rubrik her. Og hvis du ønsker at være guldmedlem, trykker du på den rubrik her. Og her får du faktisk bare det, der kaldes et gratis medlemskab inde på Hivebeat. Du trykker tilmeld, så er du medlem, og så skal du selvfølgelig lige huske selv at overføre 100 kroner via MobilePay til 61 65 88 21. Og så er du medlem på præcis samme vilkår, som hvis du havde meldt dig til med dit kort. Samme princip gælder, hvis du ønsker at være guldmedlem. Trykker du her, kommer du til at betale med dit kort, og trykker du nedenunder, kan du betale via MobilePay. Tusind tak for jeres støtte.